Den dansk-polske maler Elisabeth Jäger Baumann havde 9 børn med den danske billedhugger Jens Adolf Jäger. I 1859 malede hun et billede af sine 4 døtre. Den 9-årige Marie, den 6-årige Agnette og 3-årige Louise beundrer lille søster Sofie, som ligger i vuggen. Den ældste tysser på de andre. En dukke, som de før legede med, er ikke mere interessant. Den er kastet på gulvet og går i stykker. I et brev til en ven skriver en stolt Elisabeth. Måske gætter de, at vor lille datter, som er centrum for moderens ømhed, også blev centrum for et lille billede, hentet ud af barselstue, men ikke den holbærske med madame og snak og kaffe etc. Mit billede fra barselstuen forestiller et sovende spæd barn i sin bløde vugge, omgivet af sine små, nysgerrige søstre. Et billede i solrefleks. Billedet er meget delikat udført, hvilken genstanden påbyder. Billedet var udstillet i The Royal Academy of Arts i London, i The Royal Manchester Institution, i Pariser-salonen og på Charlottenborg. Det er en historie, som knytter sig til et par værker af Elisabeth Jäger Baumanns omfattende og bemærkelsesværdige produktion. I en bog udgivet på forlaget Frydenlund skriver jeg om hendes forunderlige liv og viser over 420 malerier og tegninger, som jeg ved et detektivarbejde kunne fremskaffe fra danske europæiske auktionshuse, kirker, slotte, herregårde samt borgerlige hjem.